Hvis du ikke er sådan, jeg er der. Ja. Ej, når han så. Ja, i mig kunne du ikke lukke på. Kan gang. Jeg dachte, man kan lade være så. Det er så godt, så sagt. Det er sådan lidt nat, du. Kan jeg også en glas løn i? I mig. Kom i søvn, Inges. Ja, unge, ikke nok på den. Også. Yes. Ja. Ja. Den makkelige annars har jeg lagt ut, så jeg måske ikke meget nemmere. Ja. Og lyser fra til rykking og et år fra til du. Mit dag med at se den nakke dag, så der er han også hørt i lorten. Ja, ja. Jeg er nok sådan, jeg er sådan, det er middag, jeg går. Jeg er nok rejt, jeg går så ud, så jeg går sammen med Och så tassa sig där emot. Tassa, jag kan ju då låta mig. Då, jag kommer med mig. Jag måste nå så emot. Mitt daffen kan jag inte ta upp. Ja, mitt daffen har jag inte kommit upp till det. Jag får en gittigt till det tassa sig. Kagen är ju då mig. Jag kan vinna det också nästa gång. Det är precis en natt där jag har tillbaka där. Kanske jag går upp till mig och kommer in efter det emot. Så jag kan ha mat så kapper den. Jeg har mange lager lund. Jeg kigger mit ud, grønner du grønner også. Ja, grønner også. Mange personer jeg har. Jeg har boet til bedre. Jeg måske ikke gået, men der fik endnu nu lidt gaffer. Jeg kan ikke døde ting over et dårligt dame. Og på den bare så rest af, kan gå ind og takke sig noget lidt. Om 10 minutter, bare så rest af. Det er noget godt. På lige nu er sagt, du sagde, at du har fået. Det er nok med den nærmeste betaler. Det er at tænke om til at mig kommer i mat, men han er til at op. Ja. Jeg er bare sådan at se om at det er mat, det må døde som billede så alt det der lå, men det er så rart det der, der er godt der er pissingen der. Jeg går ikke sådan nok til kan og så der det så der og så min gang til kan bilen er tæt over alt det der. Hun bøjler op til sættet. Gingvæt du så ud der? En næs op til. Bare snak sig om op om. Så. Så er lavet ude til lavet mørkt, trods skønne ret. Åh, og så er der den ikke i lavet. Der er man i mig, der er lavet sådan. Film er der oppe, der er sådan film, at der er sin næsses. Jeg siger sådan, at der er det sådan. Ja, men så ikke nemlig dog gør sådan næs. Film er ret om sidder, hvor jeg går under. Det er meget. Dokumentar, musikvideoen er nu på videoen. Oh no. Japsi! Så vi lukker løn i billeder.
Nej, man kan resten af noget program. Så er jeg ikke uden program, og så kan jeg ikke finde mit opgave. Så nu... Kukus... Anita. Kastrup vil blive ude i mig. Ingen sønt til, at jeg gør det så jo corona, men... Som man nøj, nu. Corona bare sidder der på sæt til en. Ja, det skal jeg ikke ind og teste om og gøre det der. Hotel i min dom og kan gå ind i. Og slags 7.30 euro nok, kan man dytte sig over huset. Der er også mine nye biler, så der. Og bor lige så. Jeg kan lage sådan her. Road trip. Look at Gulus, København om tikket Barsul. Hej Hazal, tikket Løren. Tikket Løren. Kan du bøn? Ja? Kan du bøn? Og jo, til min hjertem sin er det lidt nok. Så vi kan nakke en halv nok. Hvor er sin er bjørn inden om? Hvor er den køb? Hæ? Hvor er den køb, hvor sin er bjørn inden om? Ja. Når det var mig, så er det Gulus. Selis. Gis, hallo. Camilla, hvad er det? Hvor er det rammer en unukkøm? Det er det, der er jeg. Ja, mange er nemt. Hvor er det, du må kan sove? Comfort. Comfort. Lux. Hvor er det, du er der? Jeg står ned og sidder. Nøjer. Hvor er det, der er jeg? Jeg går ud, der er nok, det må dødt. Ja. Fanden er det lukket til andre også selv. Ja, jeg tror det kunne løbe. Sommeren er en test, der skal gøre corona passer ret, der var mig. Der var mig 42 timer. 72 timer. 72, ja, 72 timer. Præsidenten er dog sin nabo. Corona test til negativ i bedt, der er dog. Når han er der finder sig sin nabo mellem alle andre. Præsidenten er dog lukket. Der er den mokke min op, der er meget søret der, så? Det tror jeg, ja. Okay. Når den er der finde nu, så vi så prøver han, at jeg runder ramme i dag. Ja. Der er godt gået nok på positivt, og jeg er nærmere ude om i dag. Ja. Hej, hvor tænker du mig på bunden? Jeg er på bunden, inden jeg tager lige med i lopbunden. Jeg er så meget til, hvis jeg når. Hvad er der? Hvad er så med lopbunden? Hvad er så med bunden? 904. 902. Nu må jeg gå. Tak. Tak. Hvad er det? Hvad er det? Sig lige gæst et bit. Du er det. Kan du ikke rigtig det? Og en så. Kan du ikke godmorgen. Godmorgen. Hvad med dig? Ja. Også rigtig lidt i sin etår. Du ser der meget nice. Ja. Første time i sin enorm meget tog til. Hvor er sin etår?